Nej, vi synger Marie helt evigt glad. Du begynder. Jeg vil lave et forspil, og så synger du, okay? Nej. Jo, så synger jeg med. Marie høns evig glad. Rabarberblad. Og mødte Søren. Okay, han er en Sørensland. Jeg er ved at tegne Søren snart. Og så tegner jeg Marie. Det er Søren snart, det er Marie Høn. Og nu tegner et juletræ, fordi det er det, hun synger. Juletræet med sin top. Gør som det må i. Det er et juletræ. Nej, jeg står der.